en lille bonusvideo, fordi at de to videoer, jeg lige har lavet, åbenbart ikke blevet godkendt til annoncer. Det kan være, jeg har været for vild i munden. Jeg har nok været lidt tiltet. Så lad os lade være med at snakke om selve kampen. Den kommer så op i morgen, hvis den er blevet godkendt, så må jeg lave en ny en. Men lad os bare, gutter, sige farvel til Danmark ved EM. Det har været fremragende. Tusind tak for gutterne. Så laver vi videoen om til noget andet. Tusind tak til gutterne for at lade os drømme. Eriksens hjertestop. Taber til Finland, fordi vi rystede. Taber til Belgien. Finder 4-1 over Rusland. 4-0 over Wales. 2-1 over Tjekkiet. Og tæt på, at vi når England. Jeg tænkte, at hvis vi holdt den til pausen, så tror jeg også, vi havde vundet. Så ja, fint nok, gutters. Vi var tæt på finalen, der fremragende. Den største dansk fodboldrunde i 29 år. Stor respekt til gutterne. Vi klarede den, næsten. Det er hårdt at sluge, meget hårdt at sluge, gutters. Vi er meget stolte. Det er meget hårdt at sluge. Lige nu, må man sige, vi tabte overmagt. Vi tabte et stort land, når vi er et lille land. Vi kan være meget stolte. Vi skal lige sove på den, måske lige et par dage i sengen. Måske McDonald's i sengen, et eller andet, for lige at komme os over den. Men når vi kigger tilbage om nogle måneder, så vil vi være meget stolte over det her. Vi kan kigge tilbage til det her i mange år. Sejren kom ikke, men vi kunne lige så godt have ramt finalen. Vi kommer foran med Damsgaard, hvis vi tænker, at jeg tror, hvis vi holder den til pause, tror jeg ikke, ingen scorer. De var farlige, men ikke så farlige. Så ja, det er meget ærgerligt, gutters. Vi mangler en sidste skarphed i dag, men lad os sige tak til gutterne i Danmark, fremragende, nu vil jeg sige nogle flotte spillere, Damsgaard, flotte mål, flotte driblinger, sparker den ind i dag, semifinalen i England, sparker den bare ind på Pickford, fremragende, må man bare sige, på frispark. Vi drømmer store, gutters, desværre vandt vi ikke den største drøm, men vi er tæt på, må man sige, fremragende dansk slugrunde, gutters, det vil vi aldrig glemme. Uden vores bedste spiller, Eriksen, rammer vi lige ved en finale, og vi er meget tæt på den finale. Hvis de scorer i første alder, hvis vi holder den 6 minutter mere, så rammer vi altså den finale. Der var ikke flere kraft til sidst, Mathias Jensen ryger ud og så videre. Rigtig ærgerligt, at vi ikke har de sidste 10 minutter. De får straffet. Kane brænder, men scorer sig på posten. Det er selvfølgelig også udtur. England klarer bedst i dag, lige må vi sige. Men de var til at have mere at gøre. De var nervøse i første halvleg. Tilskuer nervøse osv. Dårlig engelsk publikum i dag. Synes jeg ikke særlig støttende, når de er på hjemmebane og så videre. Faktisk overraskende over dårlige support fra engelske tilskuere. Så ja, vi hjemper på Italien i finalen. 100%. Vi er Italien hele vejen. Det er ikke så meget at sige, gutters. Vi skal lige komme os over chokket. Jeg prøver at være sød i den video. Jeg har måske været lidt voldsom i sidste to videoer, derfor blev det demonetized. Så det er fair nok. Men altså, vi er... som en Brøndby-fan ville sige, jeg tror, det er en meget Brøndby-fans udtryk. Stoltheden er kolossal. Det kan vi jo godt overføre til danske landshold. Stoltheden er kolossal til det danske landshold. Det må vi bare sige. Flot. At vi er det mindste landshold, og vi rammer en D3. Plads ved EM. Længere end Frankrig, længere end Spanien, eller længere end Portugal, Holland, Belgien osv. Tyskland, de store lande, Danmark længere end dem, meget længere. Fremragende, tæt på finalen. Lad os se, om vi kan noget ved EM næste gang, gutters, om et års tid. Fremragende deres slutrunde. De kommer til at runde... Vi kommer til at runde meget mere af. Jeg skal nok lave en video, hvor vi går igennem alle danske spillere, så giver jeg dem karakterer efter hvad jeg synes, fra 1 til 5, tænker jeg. Og 5 er perfekt, og 4 er næsten perfekt, og så videre. Så vil jeg give dem karakterer, så vi kan se det på fremtiden. Danske landshold, en Christian Nørgaard, ser det godt ud, Mathias Jensen, er det noget, vi kan forvente noget godt af? Og så videre, kommer Eriksen tilbage, og alt det der, ikke? Så ja. For nu vil jeg bare gerne sige tak til Danske Landshold, og tak til jer også, fordi I har fået gang i kanalen. Vi skal selvfølgelig færdig med fodboldkanalen, men for at give kanalen noget liv. Før EM var der ikke rigtig gang i kanalen, nu kan man sige, nu er der kommet visninger på kanalen, og så videre, så videre. Tak til Danmark, vi kan være stolte af Danmark. Godt, den er hårdt slut lige nu, men om et par dage, så lad os snakkes ved og se, om vi ikke er tilfredse, trods alt. Det er meget svært at sluge i momentet. Der kommer lidt sviner, der kommer lidt skældsord og sådan lidt. Men det ville jo også være mærkeligt, hvis der ikke gjorde det. Gutters, tak til Danmark for at have givet os den største oplevelse i 29 år. Vi kan ikke være tilfredse. Danmark er fucking lækker. Hej.